så er det blevet tid til Dortmund. Hold da op, det er dem, de har i Dortmund. Ved du det? I Dortmund, hvis du ikke ved det, så vil jeg gerne lige fortælle dig det. I Dortmund, der har de jo ikke det ene mere, jo. Det er jo lidt ærgerligt, jo. Men så har de jo en nordmand. Ved du, du kender navnet? Han hedder Gedehams. Ej, Holland, selvfølgelig. Shit, shit, shit. Glæder jeg til at se det Holland-kort. Det er det første, vi kommer til at snakke om. Højst rated i Dortmund. Shit, shit, shit. Er vi klar? Klar til at se det? Shit, mand. Dortmund, her kører vi. Dortmund fik 22, 8 dage til det kommer ud. Alt den lækker, jeg elsker Gedehams. 1, 2, 3, bop. Shit, man. Prøv lige at se på det her kort, mand. Altså, han er, vi skal lige snakke om Holland først. Altså, han er et monster. Han har fået 4 upgrade fra FIFA 19 eller FIFA 20 eller også. Vi kan godt lige finde kortene. Okay. Dortmund. Skal vi sige Dortmund FIFA 20? Skal vi se hans stats der? Han var også i Dortmund der. Han var ikke i Leipzig, vel? Nej, det var han ikke. Holland. Ja. Prøv at se her. Jeg får den lige frem her, okay? For Holland der, og så siger vi lige... footprint her. Okay, nu tager jeg den lige frem til jer, okay? Holland, den er fuldstændig... Altså, hans upgrade er jo... Han er jo også en god, ikke? Nu viser jeg ham lige først i FIFA 20. FIFA 20 starter han med det her kort. 73 rated. Så får han så en window refresh her. Rimelig sikker på det window refresh her, hvor han så går op til 79. Okay, man kan se, at der er noget stort på vej, ikke? Der er noget stort på vej. Og så får han her sidste år, så får han så det her kort. Det vil sige, så fik han 5 upgrade, ikke? Jeg står 79, det kan fandme ikke huske det. Nej, han får i hvert fald en stor upgrade, og det er jo lækker nok. 84, så er vi i gang, og så i år 88, altså 88 rating. Monster kort, altså 89 pace, 91 shot, ikke så høj passing, det er hvad det er, 98 physical, han er jo også, altså shit mand, en gud, altså den klub, der signer ham, det bliver fandme stort, ikke, altså jeg vil selvfølgelig give min venstre Gedehams for, at det bliver United, nu har United signet Ronaldo, så det ser nok svært ud, lad os se, om han ender i Real, eller hvor han ender, hold da op, Real team er næste år med Mbappé, og Holland. Ej, shit, prøv at se på manden. Altså, prøv at kigge på det. En inform, så er vi altså 90 pace, gutters. En inform, 90 pace, og så bliver det 92 shot. Altså, det shit, man, gutters, det han har godt nok, vi forventer, at han har kun 3 weak foot, ikke? Det har han haft før, men lige meget hvad, så er det for sindssygt kort, det her. Det mener jeg lidt. Det er svært at lave et, den kommer ikke rigtig til at linke med så meget, men hold da op et kort. Sikke et monster. Meget bedre stats end Lukaku. Jamen altså, den er kortet... Altså, det var, altså, to pace mere Ronaldo. Et shot mindre end Ronaldo. Mere, 13 mere fysik, Ronaldo. Han er jo også et monster, Roland. Det er jo helt sygt, jo. Så ja. Hold da op, en mand. Hold da op. Det er helt sygt, det er godt. Shit, hvor det er lækkert. Og prøv, hvis du pakker Roland, man skriger. Den kommer til at være dyr, Holland. Altså, hvis den har noget af Premier League, eller Spanien, eller selv Frankrig osv., så havde den været, hvad hedder det, endnu vildere. Den er svær at linke, med mindre man kører Bundesliga-team, eller du kører en Bundesliga-hybrid, og det er der mange, der kommer til at gøre. Jeg tror, vi kommer til at se rigtig meget, der er nogle Bayern-spillere, og så med Holland kommer til at linke på en eller anden Gedehams måde, ikke? Og hvis man er rigtig gangster, så linker man ham lige med Ole Gunnar oppe i toppen, der. Det kunne være lidt grinerende, ikke? Men hold op, sikkert monster, Gunnar. Altså, prøv lige at kigge på det. 89 pace. 91 shot. Nej, ball op. En inform, Gunnar, så er vi over 90, og så er der altså, han er en stor mand, og han hitter, Det er for sindssygt. Lad os komme videre, inden jeg kan snakke, og så... Ja, han må gerne skifte til United næste år. Lad os nu se, hvor han skifter hen. Det gør, han skifter nok ikke til United, ikke når Ronaldo er der, men... Så ja, det eneste problem her, Holland, det er den, der spiller allerhelst ved Hayden Ryder, fordi shit, man, han er jo monster de næste 10 år jo. Hurtigt videre, Hummels. Pacen er ikke så høj for Hummels. De har jo givet den af gas med de der pace upgrades her. Det har de i hvert fald til nogen, så ja. Hummels er ikke en af dem, der har fået den, så det er ikke så godt. Royce, hurtigt videre. Royce er nede på 73 pace. Det er fint nok, Royce. Det er, hvad det er. Han er så bare ikke så hurtig mere. Det man så kan gøre med Royce, så kan du bare sætte ham ned på midtbanen, så fungerer han fint nok, og man ikke så meget defense, ligegyldigt. Men
Decideret Cam skal han jo ikke spille nu, hvor pacen er så dårlig, ikke? Ja, Røg er stadig en spiller, men ikke en Røg. Så for 2 år siden i FIFA kan jeg huske, at Pacquiao Røg, så var det 300.000 lige i starten. Det var helt sygt. Nu er Pacquiao Røg, ja, så sælger han ikke for meget, vel? Så måske 30.000, nej, ja, måske 20.000. Det bliver ikke meget, han sælger for. Guerrero her, vi så ham lidt til EM. Ærgerligt, at pacen ikke er højere, fordi at, ja, han skal ikke være venstre bakke, jo vel? Det er ret ærgerligt. Ellers er Grotte jo forholdsvis lækker, god passing, god shooting som venstre bakke jo, dribling og så videre. Altså det er jo rimelig lækker venstre bakke kort, der mangler bare lige 10 pace, der går, så har det været perfekt. Og Witzel, han er en af de gule hunde, som har fået et ordentligt hak i nøden. For 2 FIFA siden var han monster, og nu er vi nede på 61 pace. Lidt ærgerligt for Witzel-missen. Kan stadig godt bruges lige i starten, fint nok. Vi savner jo de to gamle gutter. To brødre på midtbanen, Witzel og Fellaini. Det savner vi. Men Fellaini, han er vist i Kina. Og Witzel er pæsen helt ærgerligt. Så det er ærgerligt. Men så er der Emre Can-missen her. 78, 78, 78, 80, 84, 87. Hold da op i Missekat. Det er sgu da et monster, det her, hva'? Hold da op. Ja, det er godt kort, det her. Jeg vil lige se den her i FIFA 21, fordi jeg kan ikke huske den, men den tror også, den var monster i FIFA 21. Sådan her. Jeg ved ikke, hvorfor den kommer op. Jeg må lige skrive her. Emre. Ja, okay. Men han har så fået 4 pace mere. Ja, han er så... Ja. Det er fuldstændig det samme. Han har bare fået 4 pace. Han har bare fået 4 pace mere. Ja, så er det sådan set det samme kort. Så hold op. Sikke et monster, Gunners. Det er et psykopatkort, den er 82, og den har det hele. Han kan det hele. En drømme midtbane. Prøv at se, og kæmpe fysik her. Det er en drømme midtbane, det her. 1-2 inform, så kigger du lige pludselig ind i et super lækker kort. Hold da op, det er godt kort, det her. Det sagde jeg også sidste år. Sæt, hvor er det fedt. Hazard bor her, som kommer ind og scorer fint mål i EM og så videre. Altså, er han ikke bedre end Bormann snart? Altså, er han ikke bedre end Bormann? Så... Ja, det er lidt kandestads, det her. Jeg synes, han fortjener mere pace og mere shooting. Men okay, hvem er jeg til at bestemme det? Det er lidt kedeligt godt, det er, ikke? Brandt, det er okay. Det er lidt ligesom Royce, du ved. De har samme pace, samme position. Han er Royce light. Fuldstændig Royce light. Han mangler bare lidt passing og lidt shooting, så er fuldstændig som Royce. Kan godt bruges, men... Du hører ikke rigtig nogen sige, at Pacquiao lige brændte, det var sygt, vel? Det hører du ikke lige. Wookie, 80 rated mod mig, det er ikke så meget, jo. Så der mangler de det lækkerhed der. Men 80 rating, det kan i hvert fald bruges på dag 1. Og så heller ikke mere, vel? Marlen, shit, man. Marlen skiftede, var det... Han skiftede fra Holland, ikke? Jeg har lige glemt, hvilken klub det var i Holland. Men Dortmund-teamet starter lige med Marlen, og så lige Holland. Det skulle være meget lækkert. Haaland rigtig hurtig, Marlen rigtig hurtig. Haaland, det er sygt angreb det her. Så det er næsten, lad os bare sige, at Victor er 90 pace, næsten 90 pace. Så det er lækkert angreb det her. Han sparker så ikke lige så godt som Haaland, men han er så god til at løbe, du ved, ikke? Det er altså, og Marlen 1-2 upgrade her, så bliver det rigtig varmt, ikke? Så det er lækkert. Det er Marlen og Haaland her. Det er altså en stødning. Marlen, Haaland, Emre Can. Det er storhed, det er. Det er storhed. Der mangler sig lidt af de andre. Lad os se på de andre her. Akanji, monster i Grotters. 81 pace. Den er lidt uskarp, den her. 81 pace og 80. Jeg synes, det er rigtig lækkert, at den har 80 og ikke 79. Det betyder meget for mig, at den er 79. Sådan, 80, okay, lækkert. Det er sådan et eller andet gedehavn, som vi har, ikke? Fedt, grov, baba. 1-2 inform på den her også. Så er der altså også 2 inform, så 83 pace. Og så er det sådan en monsterkort, fuldstændig super lækker kort, det her gigastarkort, giga. Bellingham, den har vi snakket om derinde i den første league, men lad os snakke om den igen. 75 pace, han har fået, tror jeg, var det 11 upgrades, han har fået 11 eller 10 upgrades, han har fået fint midtbanekort, fin pace, shooting, og udmærket. Han er en ung miss, fin dribling her, defense, fysik, super starterkort. Super, super, super. Bellingham på midten, sammen med Emre Can. Og så lad os bare sige en Royce. Det er sgu en fin midtbane.
fin, super billig midtbane, eller bare brændt Emre Can, Bellingham, fin midtbane, uden det helt store missehams, men en fin midtbane, du godt kan bruge. Det, vi sidder ikke og snakker Martin-stilen overhovedet, vel? Så det er lækkert. Kobel her, ikke lige, ja, det er en målmand, ikke så meget stats, og hits, og det ser, der hud, den er okay, den kan også godt bruges. 70 pace, udmærket. Det er lidt kedeligt. Det bliver lidt kedeligt nogle gange, når vi kommer ned i de her rare golden, ikke? Så gør du her, eller hvad fanden han hedder, ikke så lækker. Men han med Reina, prøv lige at se det her. Han var en future star. Var det sidste år en future star? Det tror jeg, det var sidste år. Det kunne godt være det to år siden. Men ellers er han en future star her. Det jeg kender ham bedst for. 7 pace, 77 pace, lækkert. Indbrug med ham, dag 1 kort, super. Men ja, det er jo lidt, han er blevet en, han er blevet en langsom mis. 73 pace. Ved du hvad, han skal bruges det? Han skal bruge sin eller anden random SBC, hvor man ikke en skid af andet. Schultz, det er lidt sjovt med Schultz, at han var fra 82, for to år siden, er jeg sikker på. Så det er det mærkeligt, at han har mistet 5 rating. Men okay, det er en glimrende startkort. Og så har han det Wolf, han skal også godt bruges 84 pace, så det er sgu da egentlig okay. Det er sgu da ikke helt dårligt. Faktisk udmærket Dortmund ting med her. Du kan se spillernes rating, om de, der er jo et stykke op til Bayern, når vi kommer til Bayern. Bayern er ikke kommet officielt ud endnu, ligesom det er. Altså, jeg kommer ikke til at lave videoer lige nu, hvor jeg snakker om de enkelte spillere. Det var noget, vi gjorde før de her spillere kommer. Der var det fint nok, at vi har snakket om de enkelte spillere. Nu laver vi kun en video, hvor at hele holdet er kommet ud, Det giver mere mening, ikke? Det er lidt sjovt. Så jeg venter lige på Bayern at komme ud. Vi har City tilbage, og så nu optager det her tidligt på dagen, så kan det jo være, der kommer. Nej, jeg håber på, altså, vi skal have Real jo, der skal vi gang en helt stor analyse, for der skal vi køre Real-teamet. Real-teamet kommer, United kommer, ikke? City skal jeg lave lige om lidt. PSG, det bliver fandme stort. Barca bliver stort. Hele Milans team også, vi har set rigtig meget af Milan. Hele Milan bliver varm. Bayern skal vi se, ikke? Og jeg ved ikke, noget vi er gået og glemt. Liverpool, Arsenal skal vi se, ikke? Så ja, der er stadig rimelig meget lækker, vi skal kigge på, ikke? Goddags FIFA om 8 dage. Jeg drømmer om Holland i United. Jeg vil hellere have sejlet Holland i Ronaldo på grund af fremtiden, ikke? Men han bliver svær at få fat i. Han kommer til at koste kassen. Han har en vanvittig agent, men hold op. Sikke en mand, og der går i gang tid. Så rammer han også timer til i, og så bliver det helt vanvittigt. Han skal bare lige væk fra Tyskland, og så jeg håber bare, at han kommer i Premier League, du ved. Jeg kan næsten ikke holde ud at se Borum. Altså, jeg vil ikke holde ud at se ham i Chelsea eller i City. Så skal man se på ham i City. Jeg ved godt, hans far har spillet i City. Så skal man se på ham i City i hvert fald de næste 5 år, der ved jeg ikke. Lad os få ham til Real, så bliver jeg fandme glad. Selvfølgelig United, så er det nøje med rådpladsen, men ellers er Real, ikke? Shit, det er kort, mand. Prøv lige at se på det her kort, mand. Hold da kæft. Det bliver sygt, der går det her. Og hvis den havde været engelsk, så ville det være helt kæmpe. Goodness. Og I ved, hvordan den er, Frode. Han får play of the month, han får inform. Han får altid play of the month. Han får... Han scorer 2 mål per kamp, ja, du ved. Det er, hvad det er. Han scorer lige på 3-4 kasser. Bob, du ved, ikke? Det værste, der kan ske med Holland, det er, hvis han går til Bayern, ja, du ved. Nå, Lewandowski er gammel. Så tager de lige Holland. Det håber jeg fandme ikke, så bliver det kedeligt, ikke? Nå, god da. Tak til Dortmund. Og ind kommer City i næste video. 8 dage til FIFA. Det er helt sygt, mand. Er det virkelig 8 dage? Shit, mand. Hvem er vi, gutter? Vi er der næsten. Ses på grillen. Holland, han er min skat. Medmindre han skifter til City eller Chelsea. Hej.